når man ser nærmere på det her portræt af Christian den anden, så er det meget imponerende malet, og man kan se, at det her er en maler, der virkelig behersker oliefarveteknikken. Men der er også nogle dele af det, som er mere klodset, mindre elegant malet, og det gælder for eksempel hænderne hernede, sammenlignet med for eksempel ansigtet og dragten. Vi ved, at Zittow malede Christian den anden i 1514. Men man har så diskuteret, om det her lille billede i virkeligheden måske var en kopi efter det originale billede, som er tabt, eller om det er en ekstra kopi, som blev bestilt hos Zittow bagefter, og måske delvis malet af en assistent. Fyrsteportrættet blev tit malet i flere udgaver, og Zittow havde ligesom andre malere på den tid medhjælpere i sit atelier. På en røntgenoptagelse af billedet kan man se, at der indenunder ligger et portræt af en anden person, som med stor sikkerhed er Karl den 5. Og man kan også se, ikke på røntgen, men med andre undersøgelser, at årstallet 1515 ikke er en del af det originale farvelag. Det er malet på senere. Men vi tror alligevel, at billedet kan stamme fra Zittows værksted, fordi vi ved tilfældigvis, at han en overgang netop arbejdede for Karl den 5. Og en årringsundersøgelse af den træplade, som billedet er malet på, viser, at træet, som pladen kommer fra, er fældet efter al sandsynlighed i Zittows levetid. Der er jo en ret begrænset farveskala i det her maleri. En tilsvarende, skal man sige, snæver tonalitet, selvom det er en helt anden malemåde og brug af oliefarven, kan vi se i Felice Borsellis billede af et flået tyrehoved.